Hej og velkommen til Edge Team Tech Tips. Jeg hedder Rasmus Harvits og er Application Engineer hos Edge Team. Jeg vil i dag vise jer noget om, hvordan man opretter sine egne profiler til Weltman, sine egne custom profiler. Og det gør vi således her. Jeg har lavet mit eget profil. Det her, som jeg har valgt at kalde Harvits profil. Det har jeg gemt herindunder på den her sti, som hedder bare se, og Edge Team Tech Tips herinde har jeg nogle forskellige profiltyper, f.eks. firkantet, mit Harvits profil, som vi skal bruge her nu, runde og trekantet. Grunden til det her, det vil jeg komme ind på senere, at det er faktisk er vigtigt, hvordan at de her de ligger. Man skal sådan tænke sig i, at det er, der er et niveau, der hedder, lad os sige, firmenavn, Weltman, kan man kalde det, og så hvilken type det er, om det er firkantet eller rundt. Og så derinde under den mappe skal selve filerne ligge. Den her fil har jeg lagt her. Den har jeg oprettet med nogle forskellige konfigurationer. Fordi det kan gøre det nemmere med for de forskellige størrelser. I stedet for her, i det her tilfælde, så laver jeg fem konfigurationer, i stedet for at lave fem filer. Så her, en fil med fem konfigurationer i, så kan jeg vælge fem forskellige størrelser af samme profil. I vores sketch på vores profil, der kan I se, at der er sådan nogle punkter, der ligger her. De her punkter bliver brugt til at placere vores profil som Weltmans. Og jeg har lige nogle sidste punkter, jeg skal have tilføjet, så dem tilføjer jeg her. Der med punkter. Der. Og her midt på. Og så kan I se, så har jeg fået sat nogle punkter op her, så jeg har de ønskede punkter rundt omkring på min profil. For at gemme det her som et library feature, så markerer jeg min sketch her, går op og trykker gem som, og så vælger mit library feature, og så skal jeg så vælge, hvor jeg gerne vil have mit library feature til at lægge. Det skal så ind og lægge det nye sted, her, Harvits profil, og siger gem. Som I kan se nu, der er logoet under sketch, der er der kommet et lille L på, som står for Library Feature, og logoet heroppe, som var en part logo, er nu blevet til sådan nogle bøger. For at vi kan få SOLIDWORKS til at bruge det her Weltman-profil, skal den selvfølgelig kigge det rigtige sted hen. Hvis man går op under Options, File Locations og Weltman Profiles, så kan I se her, jeg har valgt op her med stien til, hvor mine profiler ligger. Og jeg tager det yderste led i filen her. Jeg kan prøve at gå ind og se her. Jeg har valgt den her. Hvor så at indunder ligger selve typen, og derindunder ligger filen. Lad os prøve at se, om det virker. Jeg har lige forberedt en lille sketch. Jeg vil gerne lave en ramme her, som jeg gerne vil lægge mit Weltman-profil på. Under Structural Member kan man så se her, at der er kommet mine nye undermapper frem, altså firkantet Harvits-profiler, som vi skal bruge, runde og trekantet. Jeg vælger mit Harvits-profil. Og der kan jeg så vælge, hvilken, det er den fil, vi egentlig har tegnet. Der kan se, der står der Configured, og det betyder jo så, at der er konfigurationer under Harvits-profilet. Og her har vi de forskellige konfigurationer, og jeg vælger den hedder 35x40. Den sætter jeg ind på den her. Som I kan se her, det kommer rundt, og det skal være i SMI, som jeg har sat den til. Kønhæveren rundt. Jeg vil gerne placere det lidt anderledes. Der kan I se, der kommer alle de her punkter frem. Jeg vil gerne have, at den går i foran til her. Det punkt der, den hopper ned på plads. Og her har vi så et fungerende profil inden i Weltmans. Det vi har været igennem her, det er optegning af profil med det med punkterne skal være på plads. Forskellen imellem konfigurationer af profil og egentlig at have flere profiler tegnet op. Oprette profil som library feature, hvordan man gør det. Og oprette den nye sti til profilerne. Tak fordi I så med. Hvis I har spørgsmål eller til anden fremførsel af Weltman, så kontakt os endelig på vores e-mailadresse,
support@1-team.com. Og endnu en gang tak, fordi I så med.